Langt ud på landet? Nej, ikke hvis du spørger os i Spar Nord. Tværtimod, så er Terndrup et skønt sted, hvor fællesskab og sammenhold er helt i top. Derfor støtter vi foreningerne, kulturen og de frivillige her på egnen. Jeg føler for eksempel, at jeg har en lille aktie i, at Terndrup Idrætscenter kan skabe et sundt foreningsliv for både store og små. Og jeg bliver ved med at hjælpe, for jeg bor her nemlig selv. Skift til Spar Nord.